God eftermiddag. Mit navn er Louis, og jeg er elevrådsformand på Gladsaxe Gymnasium. Jeg er her for at snakke om brug af parken, og for at give min vinkel og holdninger på sagen. Hver fredag, når jeg sidder i parken og kigger rundt, ser jeg en masse glade og unge mennesker, som går rundt med deres venner fra gymnasiet. Som I nok ved, er traditionen om at tage i parken om fredagen en af de traditioner, som vi elever på vores gymnasie GG prioriterer allerhøjst. Det bringer os elever bedre sammen og er med til at skabe et godt fællesskab på skolen. Undersøgelser og tidligere erfaringer viser, at jo bedre sammenholder er i klasserne og på skolen, jo bedre klarer eleverne sig. I de sidste par måneder har vi fået mange klager og advarsler. Flere forskellige ting har været nævnt som problemet. Vi har været for dårlige til at rydde op, der har været for meget larm, folk har klatret på stilladser. Jeg kan ikke påstå, at vores opførelse har været helt perfekt, men jeg synes, at vi er blevet bedre hen ad vejen. Jeg tror, eller rettere, jeg ved, at hvis parken bliver lukket, vil mange elever blive meget utilfredse, og mange vil blive ved med at holde traditionen andre steder. Næsten enten i parken eller et andet sted. Der er mange gode og mindre gode ting ved parken. Men er det ikke det værd at tage med, når vi ved, at det skaber et bedre sammenhold og god stemning på skolen? Så vores forslag er, luk ikke parken, men hjælp os med at gøre det bedre.